Vi kører om i dag hernede i Brasilien, og vi prøver at holde os til omkring noget, der ligner 12 sæt til biceps, og bagefter 12 sæt til triceps. Og så derudover 2 opvarmningssæt til hver muskelgruppe. Og vi kører det ret højintensivt, det vil sige, at vi holder maks 1 minuts pause mellem sættene. Når vi skifter fra biceps til triceps, så også kun 1 minuts pause. Og så får de ellers bare lov til at arbejde, Tobias og Nikolaj i dag. Der er fuld skrald på, og vi kører til failure fra 3. working set i biceps og med det samme i triceps. Ja, kom nu. Ikke gå ned i knæene. Kan ikke ben nu. Kom så op. Kom nu. Træk. Bliv ved. Værsgo. En mere. Bare en mere. Så alt, hvad du har nu. Kom nu. Op. Kom nu. Værsgo. Kom nu. 2 sæt. Ja, kom så Tobias, det er nu det gælder. Kom så. Du er mere endnu. Du har en mere. Alt hvad du har. Kom så. Ja, sgu. Hvordan? Ja, sgu. Skide godt. Værsgo. Kom så. Se godt ud den der. Kom så, failure. Værsgo, alt hvad du har. Ja, kom så en mere. Kom så. Værsgo. Sådan der. Så kører vi dropset, og det kører vi, når vi har droppet en gang, så kører vi det med den sidste halvdel, der kører vi så force negative. I kan se, hvordan det virker nu. Kom så op. Ja, kom nu. Kom nu. Skal jeg store arm? Værsgo. Så dropper du. Så kører vi fuld skrald. Værsgo. Ja, kom så. Kom så. Og nu presser Tobias alt, hvad han kan nedad. Og han løfter faktisk hele vægten op for Nikolaj nu. Så løfter han det hele op, og så presser han. Og det eneste Nikolaj han gør nu, det er at prøve på at bremse den. Det kalder man force negative, det her. Man er altid en lille smule stærkere i den negative del af bevægelsen. Det er det, vi skal have helt ud af musklerne nu. Det er vanvittigt hårdt. Og det kan nas. Det kan vi godt lide. Åh nej. Så kører vi triceps. Hvad så, Tobias? Hvor mange ting at tage med det der? Alle sammen. Ja, sgu. Og så. Og skal vi se, hvad Nikolaj han kan finde ud af med en 20'er imellem benene. Hej. Yes. Skide godt. Det kan ikke være så skidt her. Du tog han jo en opvarmning med det samme. Der kan han tage 4, nu tog han, hvor mange tog han, 12 eller sådan noget? Og prøv at lægge mærke til, når vi kører skull crush her, så kører vi ikke helt op til lodret med overarmene. Fordi så mister du tension i musklen. Når man stopper der i en vinkel, så bliver der ved med at være pres på musklen. Og så ned bag ved hovedet. Jeg kører ikke ned til panden, fordi så føler jeg slet ikke, at jeg får nok range of movement i den. Ja,
Værsgo. Skide godt. Sådan der. Det er spillet den her gang. Værsgo. Skide godt der. Nu her. Hjem. Perfekt det der. Skide godt. Værsgo. Kom så. En mere. Og en mere. Halv under hej. Op. Så kører vi luftkøb. Værsgo. Lidt mere roligt. Sådan der. Så bliver du bare ved, så du ikke har mere i dig. I væk. Kom så. Mælkesive i de muskler der. Ja, kom så. Det er væk. Så du ikke har mere. I væk. Kom så, bliv væk. Sådan, så er vi set med dig. Så er vi så kommet hjem fra vores armtræning igen her. Og jeg vil lige forklare, hvad det er, I ser på videoen. Det, I ser på videoen, det er altså ikke to top-tunede professionelle bodybuildere, som har fuldstændig totalt styr på deres stil. Det er to af mine kunder, som er hernede for netop at lære, hvordan man træner korrekt. Derfor så vil jeg også kunne sætte fingre på noget af deres teknik i nogle af de øvelser, de laver. Sådan skal det være. Det er jo derfor, de kommer. Det er jo netop fordi, de ikke er perfekt til alt, hvad de laver. Så det kan jeg også i den her video. Så eventuelle stilnazister derhjemme, I skal lige tænke over, hvad det er for en situation, I ser på den video her. Der er masser af steder, hvor I kan sætte en finger på det, men lad nu være med det. Det drejer sig om her, det var, at i den her session, vi havde i dag, det vi fokuserede på, det var at få maks intensitet, og så køre helt til failure. Og så få brugt hver enkelt muskelfiber i de arme. Og jeg kan godt garantere for, at Tobias og Nikolaj, de har ondt i armen i morgen. Og de kunne stort set ikke løfte armene efter den her træning. Og der er ikke nogen, der er blevet skadet, mens vi har trænet. Det garanterer jeg også for.